Kærlighed og kærlighed. Vi snakker alle sammen om det. Og især her op til Valentinsdag. Jeg har jo en skøn kæreste og har haft det længe, så jeg ved jo ikke en skid om datingmarkedet. Men måske er det faktisk en fordel. Folk swiper løs til højre og til venstre på Tinder. Vi har så mange fordomme. Jeg har altid haft en fordom omkring, at folk på Tinder var super overfladiske og ikke gav folk en chance. Og de fordomme gør, at vi siger nej. Men hvornår har vi nogensinde ikke fordomme til, at vi så kan sige ja? I anledning af Valentinsdag her på torsdag har jeg derfor lavet et lille projekt. Jeg har fået en ny veninde, hun hedder Mette, og jeg kender hende igennem hele det her influencer-hejs. Hun er så sød, smuk, sjov og dejlig. Og på Tinder. Og da hun sagde det, så fik jeg en fordom, fordi jeg var virkelig sådan, hvorfor er du på Tinder? Altså hun går bare sætte ud på gaden og så står og smiler, så lige pludselig vælter der bare over med folk med blomster og chokolade eller... Det er måske ikke, men I forstår, hvad jeg mener. Vi blev enige om, at det er jo en lidt overfladisk app, og at man ikke selv måske er skidegod på appen. Måske var det faktisk nemlig bedre, hvis der var nogle andre, der stod for det. For eksempel en veninde, som ser det hele lidt mere objektivt og udefra, vil være bedre til at finde en kommende kæreste eller bare et match på Tinder for den sags skyld. Der er match, så det er vi prøvet. Jeg har overtaget Mettes Tinder-profil i 3 dage for at finde det perfekte match til hende. Måske en lille vandtrænsdag, eller måske en anden kæreste. Du er sådan mig i 3 dage. Det er du godt klar over, ikke? Så lyder det. Du tør du godt, at jeg bare overtager din Tinder? Stod du nok på mig til det? Det finder jeg, hvis vi snakker med dig igen bagefter, så er det for at give liv. Det er en chance, jeg er villig til at tage af. Ja. Skal jeg så bare downloade den her? Og jeg har aldrig haft den app på min telefon. Jeg skal lige hjem og forklare Mads lidt, kan jeg rette mig. Så lukker du bare ind på her, eller hvad? Og så bliver du lukket ud der. Det tror jeg. Jeg kan jo løje, hvad jeg laver. Ah, det lover jeg. Ham tager vi. Hej. Så er videoen faktisk bare. Okay. Nu skal du lige lære mig omkring Tinder. Det der sker, det er, hvis du kan trykke her. Næste billede. Det er ham den samme. Det er den samme. Han har bare alle de her billeder, så kan du trykke ham tilbage. Og hvis du siger nej, så trykker du til venstre. Det tænker jeg, vi gør. Og ja, det er højre. Og så kan du trykke super like. Please, ikke trykke super like. Så hele verden. Det er sådan, når man bliver et fast match, uanset hvad. Nej. Så kan du se, hvis du er dreng, og jeg er pige, og jeg har super liket dig. Når du så kommer forbi mig, så står du som super liket. Så du kan se, at du trykker super like. Sådan der, du er super interesseret. Ja, sådan her, du er super meget mig. Og med at få Italien, kan vi få en lille ferie og sådan noget? Ja. Hvad vil du have? Lidt, hvad vil du have? Jeg er klart svær, fordi jeg er lidt sådan sart. Folk skal være sådan, måske mørkhåret, måske lyshåret, måske, altså de måske... Jeg er ret sart, men jeg kan faktisk godt lide alle. Ja, de skal have sådan, de må godt... Så ligesom mig? Ja, dig imens. De skal være sådan lidt trænet, men ikke sådan for meget, for så bliver jeg sådan lidt... Ah, jeg skal se godt ud. Så jeg skal bare finde en Insta-boy til dig. Ja, men han skal heller ikke være sådan en fuckboy-lukket. Cute at se på. Jeg er sådan lidt til sådan nogle cute fyre. Godt. Han skal stadig være lækker. Cute og lækker. Hvad med sådan noget interesse? Ja. Er du sådan en højde snok? Hvor høj skal du være? Altså, jeg er jo en lort høj, så... Okay, så det er lige meget. Ja. Højere end 1,40. Yes. Alder. Han skal være minimum 21. Nej, minimum 20. Minimum 20. Ja. Og max 6. Ja. Du har også set de fyre, jeg har sendt til dig, og det er jo nogenlunde min stil. Så det er sådan lidt en flødekaramel med min stil. Men det er bare sådan nogle, der sidder sådan her på deres Instagram. Og hvis der er noget, jeg kan have, så er det folk, der sidder sådan her på deres Instagram. Men det er også fordi, det er sådan ikke sådan, jeg vil være kæreste med. Men du skal bare lige lægge mig. Ja, men det er også fordi... Men nu skal jeg ind og finde kæresten til dig, ja. Så jeg er lige glad med dine Instaboys. Jeg glæder mig til at se, hvad du finder, og jeg er sådan spændende. Nervøs. Jeg er virkelig nervøs for at sådan overlade mit liv. Ikke fordi Tinder er mit liv, men du er sådan mig i 3 dage nu. Det er du godt klar over, ikke? Du skal sådan interagere for mig. Og tænk, hvis du finder min fremtidige kæreste. Det gør jeg da. Okay. I går var jeg ude med Mette, og jeg har fået en Tinder-profil. Jeg har fået Mettes Tinder-profil. Og i dag er første dag, at vi skal prøve at være Tinder-mamma, dating-expert, Kirsten Giftekniv, Tinder Edition. Og jeg kan godt fortælle jer, bare i går væltede det ind med, at du har fået et nyt match. Og der er flere fyre, der har superliket os. Jeg har det lidt mærkeligt med at åbne den her Tinder-app. Jeg føler, at det er ikke noget, jeg burde gøre. Alexis, det er ham, der har superliket os. Han snakker ikke dansk, der står land på fransk, det går ikke. Ud med ham. Jeg tænker, vi kan lige gå ind på Mads' profil. Skal vi se, om vi skal opdatere noget. Okay, det er så cute. Skal vi rette den her noget her? Jeg synes, at profilbilledet, det er godt. Det er rigtig godt. Og så synes jeg, at det her, hvor hun griner med isen, det er også godt. Det skal være nummer 2. Det her med vinen, det viser sådan lidt,
I'm a grown up woman. Og jeg ved, at Mette godt kan lide vin, og hun skal have sådan en rigtig moden fyr, der ved alt muligt om vin, synes jeg. 6'eren og 8'eren bryder mig ikke om. Dem støtter vi lige. Så nu hedder det 7. Sådan der. Surferbilleder, det er også godt. Det er sådan et adventure. Så jeg bare sådan sidder og vurderer, sådan, om jeg synes, det er nogle gode nok billeder, hun har liggende. Nej, det her, det er sygt godt. Det skal hun have. Jeg tager lige et screenshot. Bum, bum. Inden jeg totalt er sådan en faker lige nu. Så står der hernede, hvad hun hedder på Instagram og Snapchat. Det er fint, det gider vi ikke. Vi skriver noget. Okay, hvad skal vi skrive? Ej, der er ikke noget ved at cringe en Tinder-profil. Bio. Se, nu er jeg allerede og føler mig rigtig meget på udebane. Jeg tænker, det skal være sådan noget, skal være sådan lidt sjovt, lidt cute, lidt charmerende. Og så tænker jeg, det kunne være sådan noget med, at hun, hvad hun godt kan lide. One eternity later. Jeg er en forvirret jyde, netop flyttet til København. Der er mange gode ting ved mig. Nej, det kan jeg ikke. 5 minutes later. Det bliver Ola, jeg hedder Mette. Jeg er en forvirret jyde, netop flyttet til København. Jeg elsker en god cappuccino. Jeg er glad for deres vin. Og ellers bare at hygge. Ja, ja, ja. Ja, ja, Mette ville aldrig have skrevet det her. Nu er der en meget, meget smuk Tinder-profil her. Nu vil jeg gerne væk. Hvordan gør man det? Der er en, der skrev til os i går. Det er Nikolaj. Nikolaj, han skriver hej. Skal vi se Nikolaj engang. Det er jo en, hun har matchet med i forvejen. Han ligner virkelig meget en, jeg kender. Magnus har skrevet til os i går. Der blev min dag med det samme bedre. Det var da godt. Magnus. Skal vi dele en magnum. Den spiller selv. Vi har Christian her. Han er 180 høj, 25 år, blanding. Blanding af hvad? Er kun halvt så psykisk ustabil, som jeg ser ud. Nej. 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 Jeg ved, at Mette har en ting for folk, der hedder Mathias. Jeg ved ikke hvorfor. Og ham, der han drikker vin. Jeg er så rigtig til at skrive, så hvis det ikke sker, så er det slet ikke med vilje. Like, we got time for that. Alex her har simpelthen givet sig super like. Alex, det er jeg ked af. Den får du sgu ikke igen. Tias, der er Mathias igen. Det er det, vi kører. Mindre end 1 km væk. Okay, where are you? Asger. Ej, ham er jeg lidt bange for. Jeg vil egentlig bare gerne finde mig en pisse sød pige. Det er med det. Vi er dog ikke et match, hvis du drikker dig i hegnet hver weekend, hvis du tager stoffer eller hvis du fastryger. Og Asger. Jeg kan godt lide dig. Lidt for seriøst. Det irriterer mig, når folk har profilbilleder med flere deres venner. Så trykker jeg mig videre, så er profilbilleder med flere deres venner. Og han er jo virkelig, hvem er du? Albert! Albert, han surfer. Jeg tror måske ikke helt, han er Mettes type. Men jeg kan godt lide, at han har sådan lidt outdoor-agtig. Jeg får et like. Hej Andrea, kan jeg se dit ansigt engang? Nej, det kunne du ikke. Mikkel, hvis du regnede ved, at jeg ville swipe til højre, fordi du står med en papegøje på skulderen, så tog du fejl. Lorenzo! Ej, det ligner med det her. Så står vi lige herude i havet. Spiller lige en romantisk sang til dig på havet. Så er han på Italien. Ja, ja, han får sgu et like. Der er match. Hvad går man til nu? Skal jeg så skrive til ham? Vi skal lige skrive til Lorenzo. Det er ham, der spiller meget guitar. Så skriver vi sådan, hvad så? Kan du spille guitar? Eller lader vi bare små. Simon har skrevet, hvis du har en hund, så er solgt. Jamen, det har hun ikke, så det går ikke. Nej, vi gider ikke, at I ryger. Stop med det der rygning der. Det var en besked. Så er spørgsmålet jo, om du har fundet et yndlingssted at få slukket vintosten. Hvem er det? Christian? Nej, det har jeg jo så ikke. Hvorfor kan jeg ikke være grineren hen? Jeg føler, det er meget grænseoverskridende for mig. Jeg tænker, at jeg lægger færdig her, og vender jeg tilbage, når der sker noget spændende her på vores lille Tinderfront. Det vælter ind med beskeder. Vi bliver nok heller lige tjekke en gang. Lorenzo! Var det ikke ham, vi godt kunne lide? Oh yes I do, but I don't speak Danish. Det går sgu ikke. Vi lader ham hænge. Så vi har også fået dit match. Det var ham der. Det var ham, surfertypen der. Fedt. En solid latte macchiato, og jeg er din. Det kan vi bruge til noget. Bare kalde mig Vigo. Uden tøj er altså klart det bedste tøj, og en god puttemakker. Lad os bare vende tilbage senere. Vi er til event, og jeg har fortalt Lærke om vores lille projekt herop, så det vælter ind med beskeder på Tinder. Hvilken type tror du, hun kan lide? Jeg tror godt, hun kan lide ham her. Okay, hvorfor er det kun sådan pretty boys, der går? Jeg har aldrig prøvet det der før, jo. Ej, prøv du. Super like. Nej, det må du ikke gøre. Det har jeg fået streng over, det må du ikke gøre. Ej, ham her, han er sådan rigtig forest en. Ikke super like. Mette, vi skal være glade for, at det ikke er Lærke, der laver den her video for dig. I dag er det dag 2. Jeg skal mødes med Mette i morgen, så jeg vil jo lige tjekke ind en gang. Det er charmerende med vasketøj i baggrunden, sådan er det at have en kæreste. Og apropos det der med at have en kæreste, så har vi sgu lige fundet en ny til Mette endnu. Og jeg har hverken ret hård ordnet ansigt eller bare tænder i dag, klokken er 2, så... Ellers er det vælter bare ind med beskeder fra alle mulige. Det var sgu nemmere, end jeg troede. Altså, jeg sidder bare og liker, og lige så skriver folk til Mette, og så svarer jeg som Mette. Så det er sgu da meget godt. Jeg har fundet ud af, at jeg synes til gengæld,
gengæld, at jeg bliver rigtig hurtigt træt af de der fyre, der skriver til Mette. For eksempel har vi en Christian her, som vi jo rigtig godt kunne lide i starten. Jeg i hvert fald synes, han var et godt match til Mette længe. Men nu kan jeg godt mærke sådan, at nu bliver han med en masse spørgsmål, og nu gider jeg sgu ikke svare ham. Jeg har altid haft en fordom omkring, at folk tænkte, at var super overfladisk, og ikke gav folk en chance. Og jeg er min egen fordom. Skål. Jeg havde også en fordom omkring, at der ville være rigtig mange klamme fyre på Tinder. Den fordom er... at det var en fordom, som ikke passede. Ja, der er nogle creepy dudes derude. Men det er altså sådan hver 31, der er lidt halvt klam, ikke? Jeg vender selvfølgelig lige tilbage igen senere, så der er sket noget nyt fedt, hvis vi skal swipe lidt videre. Nu er det tredje og sidste dag, og jeg er på vej over til Mette. Jeg har faktisk ikke fået kigget så meget på Tinder her til morgen. Jeg synes sgu, Tinder er lidt kedeligt. Jeg kan ikke forstå, hvordan folk de kan bruge så meget tid derinde. Og det kan selvfølgelig bare være det, fordi jeg er super forelsket min kæreste, og jeg slet ikke kan se altså sådan ideen i det. Men jeg tænker bare, hvis jeg var single, så tror jeg heller ikke, at det var den her app, jeg havde rykket på. Men der er en masse fyre, der skriver, og jeg har sgu ikke lige givet at svare dem alle sammen. Det må Mette jo gøre. Der skal også være noget til hende, når det er, hun overtager profilen her. Altså, der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ulæste beskeder fra folk, jeg ikke lige har fået svaret. Men de skriver også hele tiden, mand. Hun er pisse lækker, jeg kan ikke gøre for det. Jeg glæder mig sygt meget til at se, hvad Mette synes. Lad os køre derhen. Goddag. Målet var jo også at finde Valentine's Date. Ja. Og der er en, der har spurgt, om du skal noget den dag, så det kan du jo lige tænke over. Jamen, det er jo perfekt. Det er jo lige så sjovt, det her, og sådan så underligt. Om det er altid noget, du ikke græder endnu. Ja, jamen det kommer. Altså, enten glæde, eller totalt ked af det. Og er du fortrudt? Er der noget? Nej, jeg tænker bare, at det bliver spændende at få vundet mine Tinder tilbage. Altså, du svarer i hvert fald nej til rigtigt.